Hej, jeg hedder Søren, og jeg er en af grundlæggerne af Caremaker. Jeg vil gerne fortælle dig om vores 2 forskellige indsamlingstyper. Private indsamlinger og offentlige indsamlinger. Ved en privat indsamling bestemmer du selv, hvad du gerne vil samle ind til. Det eneste krav er, at dem, som støtter dit formål, skal kende dig eller have relation til dit formål. Et eksempel kan være en fodboldklub, der samler ind. Her kan alle, som har relation til klubben, donere til formålet. Det vil sige venner og alle andre, som har en relation til din private indsamling, kan donere. Ved en offentlig indsamling kan alle donere penge til dit formål. Her kan du vælge at samle ind på vegne af en af de velgørende organisationer, vi samarbejder med. Findes organisationen, du vil samle ind til, ikke på listen, kan du altid lave en privat indsamling til den. Ved både private og offentlige indsamlinger er det vigtigste, at du deler indsamlingen med dine venner og bekendte for at få samlet så meget ind som muligt. Du kan f.eks. dele din indsamling gennem Facebook, mail og Twitter. Herefter kan dine venner dele indsamlingen med deres venner, og stille og roligt stiger chancen for, at du kommer tættere på dit indsamlingsmål. Selvom man kan håbe på, at der kommer en gavmild skytsengel forbi, er det altid bedst, at du sørger for at få dine venner og bekendte med på at støtte dit formål. Så skynd dig at komme i gang med din indsamling, og husk at dele den med dine venner, så du kan få støttet det formål, som står dig nærmest.